Hvad spiller han med eller for? Han spiller pik. Nå, okay, med de store. Spiller pik med de store? Ja. Nå, Jeg tror faktisk, han er med i. hvad nu? Du har pillet af for helvede! Hvad fanden er det for en tøsig fight, det der? Jeg står og drikker samtidig, er det muligt? Ja, du er ikke nogen pæring, vel? Du kan godt. Det er så. Det er det. Og der kamp. Gør det. Ja, det er heller ikke meningen. Put bare hånden. Ja, du holder hånden her på. Det gjorde du også til at starte med. Hvad fanden kan jeg så bruge? Okay. Nå, vil du have? Nå, du vil have mere? Vil du have mere? Ja, fik jeg sådan ham. Og du har ikke gået ind der. Ja. Ja, der. Og der. Der. Ja, så stryger jeg. Det må det Simon det bare være. Ja, det kan vi ikke se nu. Der er ikke nogen. Ja, det tror jeg. Nej, nej. Det er du heller ikke. Du vil ikke prøve nogen, der ligner. Ja, jo, lige der kun sangen hernede. Kæft, hvor er det hårdt, det her. Det er derovre, der kan sande. Og faktisk... Det vil lære. Vi får også en fluesang i den med klavær. Fordi det er noget af det vigtigste, når I krig, det er at holde græbevirket væk. Ja. Hvad siger svært, du er i gang i? Det var overhovedet ikke sjovt, det der. Jeg er næsten stå der nu. Det var på den anden side der. Hvorfor det? Ja, jeg stod bare og filmede lige så... Det er den der. Ja, det er godt, det der. Jeg sagde det jo, Mathias. Det var den grønne, der gik i stykker hele tiden.
Au for helvede. Ja, det var sjovt, det her, vel? Kommer nu gå. Simon, du har den blå, for fanden. Ja. Ja. Giv ham nu på benet, Ja. Jeg gider ikke med at høre svin nu. Hvor er det egentlig gode? Jeg er lige ved at kaste op. Ja. Nu er jeg også se sjov i. Nu er de alligevel så dødvækket.